Hver eneste dag bliver tusinder af mennesker kørt ned. Skibe synker, fly styrter, oversvømmelser, jordskælv. Uskyldige mødre bliver ramt af hjerneblødninger, Alzheimer, kræft i livmoderen. Midaldrende mænd får paradentose, fodsvamp, nyresten. Hvalerne er udryddet. Ozonlaget er gået i restordre. Hele Afrika har AIDS. Vores vandreserver er fyldt med lort. Luften med CO2, jorden med bly. Vi har religionskrig, skørbu, skæve tænder, tibeløg. Alkoholikere, der voldtager 6-årige piger i munden, uden at vaske sig først. Så kan jeg vel for helvede også ryge en cigaret, mens du spiser. Derfor er det stadigvæk ulækkert. Hold nu op, mand. Var det ikke meningen, vi skulle hygge os? Jo. Så er der op med det. Du vil have nogle aftaler, har du? Hej. I må være de nye lejere. Ja. Jeg bor ovenpå, og min datter kommer hjem i aften på besøg. Aha. Jeg skal jo bage boller, og jeg har ikke noget mel. Jeg har altid bagt boller til Irene, lige siden hun var helt lille. Jeg tror ikke rigtigt, vi har noget, vi ikke vil ud og købe ind endnu. Hun elsker ellers boller. Prøv ned under. Det kan være, de har noget af. Jamen, de er jo døde. Døde? Ja, de blev da skudt sammen med Per. Vi har en Per, der boede her før. Har I ikke hørt det? Først så blev Per skudt i hovedet, og så gik Larsen så op for at se, hvad der var sket. Og så blev de også skudt i hovedet. De lå lige derovre. Alle tre skudt i hovedet. Irene kom meget op hos Per. Nej, se nu der. Hvor meget skal du bruge? Bare det halve. I skal nok få det igen. Værsgo. Tusind tak. Irene bliver henrygt. Det er så lidt. Hvor fandt du det? Den stod ude i skabet, da vi rykkede ind. Så med en flaske ketchup og en pose chips. Ad. Så de bare lader det stå. Du skulle godt klare, det dødsbo, vi flyttede ind i, ikke? Ad, det er en død mands mæl. Og sikker på, at du ikke vil have nogen? Der er ikke noget galt med dem. Nej, tak. Og gider du godt puste røgen den anden vej? Hold op med det der. Jeg kan godt lide det, okay? Det lugter ulækkert, og jeg kan ikke forstå, at et mindretal af ryger skal være til gene for resten af befolkningen. Er du klar over, hvad det er, du sidder og siger? Ja. Det er meget typisk, det der. Jeg ser så ondt på minoritetsgrupper, så undertrykke den. Det var præcis sådan, det at Nazi-Tyskland startede, det ved du godt, ikke? Hygge. Skulle vi ikke hygge? Jo. Jamen, så hold da op med det. Ja. Så skal man sikkert også slå en gær. Sæt dig ned! Over til bordet! Nu! Hvem af jer hedder Per? Vi hedder Frank og Peter. Lad være med at lyve. Jeg ved, der er en af jer, der hedder Per. Det er måske dig, der har knippet min kone. Ja, vi lige flyttet ind ham Per. Bor her rent faktisk ikke mere. Han er faktisk død. Sig mig lige en gang. Plejer Irene ikke lige at kigge forbi, når hun besøger sin mor? Plejer du ikke lige at knippe Irene, hva'? Synes du ikke, du skulle svare, når jeg stiller dig et spørgsmål? Sig mig en gang. Tror I ikke, jeg har regnet jer ud? Først så går hun op til sin mor. Sin forfærdelige mor. Og så får hun boller. Og så kommer hun herned. Og så knipper du hende, ikke, Per? Så knipper du hende. Og det kører godt for dig. Og du er lækker, når du gør det. Prøv at høre. Hey, du er flot. Vi er bøssekale. Vi bor sammen for fanden. Vi vil ikke røre Irene, om vi så fik penge for det. Lad være med at lyve. Okay. Irene er jo oppe hos sin mor. Så må vi jo bare vente og se. Og jeg smadrer jer, hvis hun kommer herned. Fint. Det bliver lang nat. Hold din kæft. Pust røgen den anden vej. Ja, det er ikke bare irriterende. Nu holder du op. Ja, men det er skide ulækkert, og Jan vil heller ikke have, at du kan godt tage det. Hold så jeres kæft! Per?
Så må I være de nye lejere. Den der går ikke op. 7'eren blokerer. Jeg hedder Selko. Jeg er ikke tilfældigvis set kilo heroin. Jeg tænker noget. Ja, Per, som boede her før, han stjal noget heroin fra min arbejdsgiver. Ja, Per er selvfølgelig død nu, og I bor her, men vi har en idé om, at heroin stadigvæk er her. Men det kender I vel ikke noget til, med? Så kommer jeg nok til at skyde jer først, og så kigger jeg mig lidt om bagefter. Venter I gæster? Åben. Hvad har I gjort? Hvad var det, I gav mig? Min lille Irene ligger op på gulvet. Hun er død. Det var ikke mel. I svin. Hvad var det for noget med noget mel? Hvor meget har I givet ind? Et halvt kilo. Hun skulle bage boller. Har I bagt boller med min heroin? Ja. Det må være verdens dyreste boller. Hold kæft, hvor er I døde. Svin! Hey, mor? Jan? Du har ikke noget mod, I ryger?